Nu skal jeg vise, hvordan penicillin virker. Her ser I en bakteriecelle, hvor man ser cellemembranen og peptidoglanen, som er yderlaget. Og vi skal nærme peptidoglanen sådan her ud. Den består altså af N-acetylglucosamin og N-acetylmuraminsyre. Når de to bliver sat sammen, dannes der en kæde af aminosyre på N-acetylmuraminsyre. Det danner så en lang kæde af gruppen, og det er sådan en peptidoglan virker. Den bliver så sat mere lag, fordi jo flere lag der er, jo bedre beskyttet af cellen. Når de selv skal sætte sammen, så kommer der bindende protein her og sætter kæderne af aminosyrerne sammen. Den måde, at penicillin så virker på, det er, at penicillin kommer, og det stopper det bindende protein fra at sætte dem sammen. Den måde er peptidoglanen svag, og cellen er lettere ved at blive dræbt. Når vi så ser på, hvordan en celle bliver resistent, så ser vi her to sunde, eller man kan sige ikke resistente celler. Dog har den her med resistent gen, hvilket er sådan, det fungerer, at de opbygger mere og mere resistens, jo mere antibiotika man putter på. Her ser vi så, at den her celle, den bliver dræbt af penicillinen. Peptidoglanen bliver svækket, og det åbne DNA kommer ud. Det resistente DNA kommer herover og kommer ind i den anden og sætter sig på den nye plasmid, altså DNA. Og her, når man så får nok af det, så bliver den her celle resistent. Så sker der det, at når man går tilbage, og det bindende protein kommer op for at sætte kæderne af aminosyrerne sammen, så virker det ikke. Så virker penicillinen ikke, fordi at den er blevet resistent. Når vi så kigger på en anden måde, at en celle kan blive resistent på, så ser vi her to celler. En resistent og en ikke resistent. Her ser vi enzymerne, som der er sådan resistente enzym. Det der sker, det er, at når to celler kommer tæt nok på hinanden, så dannes der sådan en passage imellem. Og det resistente enzym kan så komme over i den sunde celle og gøre den resistent. Sådan der. Så sker det samme igen. Det bindende protein kommer for at sætte kæderne af aminosyrer sammen. Penicillinen angriber den bindende protein, men virker ikke, fordi at cellen er nu resistent. En tredje måde, at en celle kan blive resistent på, det er, at den tager den nu også resistente celle her. Og det er, at den simpelthen former sig. Den laver flere celler. Og det er sådan, at penicillin virker. Man kan så sige, at penicillin er kun én form for antibiotika, og penicillinen angriber peptidoglanen. Hvor det er, at andre former for antibiotika angriber andre steder på bakteriecellen.